Hvor kan vi køre lidt fod? Köra 4 höger ut här. Bra vridmoment. Ja, den er rigtig godt. Højre her. Ja. Prøv at se. Det är som alla vi känner på. Oj, oj. Der går op på 9-10. Jag kör in höger om du vill här så kommer vi tillbaka. Jo, men altså, vil du ikke lige køre en lille tur? Jo da, gärna. Ja, men så kører vi en lille tur. Hvis vi bare kører Rakt så. ja, ud, ikke? Ja. Går det bra annars så köra elbil? Sen går det att ladda här och där eller? Nej, men altså, den kører jo 502 kilometer. 500 kilometer. Ja. Så Verkligen. ja, når jeg kører, når du kører på motorvej eller på landevej, hvor du kun har speeder, så kører den, hvilken vej kører vi op på? Lige ud for at køre lidt fod. Ja, just det. Så kører den, så bruger den jo batteriet, fordi du ikke har noget genoplader. Du kan se her, du kan se her i det grønne felt, så genoplader den batteriet. Ja, precis. Og det vil sige, når du kører ind i byen, så går den længere lige præcis. Hvilket er counterintuitive, fordi i benzinbil, der kører du kortere ind i byen. Ja, precis. Men her kører du altså, der kører du længere på den, fordi den genoplader. Hvorimod når du kører på landevej, eller kører 100, 110, 150, der bruger den batteriet fuldt ud, ikke? Der kører du hele tiden fremad. Du kan mærke her for eksempel, ikke? Hvis vi starter fra 0 her.